Der blev der hævet masser af roer op af jorden i Tim. Her skulle et helt års arbejde endelig forløses. De jordede knolde skulle hives op af jorden, og det var Vestjyske Roeforening, som skulle have høsten i hus. Og til at overvære det havde de inviteret nysgerrige fra nær og fjern. Og det var altså noget af et tilløbsstykke. Flere hundrede kiggede nemlig forbi. Jamen altså, det er kriblet i os nu her, i hvert fald den sidste uge. Om der kom nogen, eller der ikke kommer nogen og deler den her med os. Det er jo en dag, vi har set frem til hele året. Vi hiver nyheder frem til jer igen i morgen. Vi ses.